velkommen til noget, jeg kalder Flæk en Arnhem udfordring. Og hvad det betyder, at jeg står her klar til at flæk en fucking Arnhem, mand. Og hvis der er nogen derude, en klam Arnhem derude, der tør step fjæse fjæs med mig, så kan I bare komme an. For I ved, han var fuld. Bull. Henrik Slundstil. Hvor er det, jeg kommer fra?